er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og nu har jeg fået besøg fra Svendborg Gymnasium, der jo altså har en tradition med at lave musical. Hver eneste år, der er der gang i den, og i år der er det elevstyret. Jeg har fået besøg her i studiet af Lærke Thuemann, der er scenograf og kostumier. Mads Bønnelikke, du er skuespiller, det samme kan man sige om dig, Simon Ellehave. Godmorgen og velkommen til alle sammen. Godmorgen. Tak. Godmorgen. Og der er jo sådan en tradition på gymnasiet med, at der skal være musical, men det er hver andet år eleverne, der styrer, og så hver andet år lærerne. Er det rigtigt forstået? Ja, det er korrekt. Og i år, der er det faktisk lærerstyret. Der vi har tre lærere koblet på. En på skuespil, en på kor og en på band. Forestillingen hedder I Want to Break Free, og vi skal lidt senere tale om, hvad den handler om. Men inden da, så kunne jeg godt tænke mig at vide, fordi altså, I går i anden G alle sammen, og det er jo det travle år. Udover det, så er der også en masse andre ting, man gerne vil som ung menneske på Sydfyn. Hvorfor har I valgt det her til, altså valgt at bruge tid på det her? Jamen, det er fordi, at når man er med i musical, så giver det nogle muligheder for at danne nogle andre fællesskaber, selvom man måske er travlt med alt det, man stadig skal lave på gymnasiet. Men det er ligesom en mulighed, vi har, som der ikke er ret mange andre, der har. Og det er ligesom en del af det at gå på gymnasiet, at deltage i de her forskellige aktiviteter. Mm. Og nu går I alle sammen på andet trin, men I er jo altså ikke i samme klasse. Og det er vel også en mulighed for det med at spille teater og møde? Altså med nogle andre på gymnasiet, end dem, der normalt hænger ud med? Helt sikkert, helt sikkert. Og det er også det, der er det fede ved det. Og det er også det, der gør, at man føler sig mere tryg på gymnasiet, og hele tiden på gymnasiet bliver mere andet end bare at gå i skole. At det også bliver en sidegevinst, at man ligesom har nogle fritidsaktiviteter på gymnasiet. Men når man skal lave sådan et stykke, jeg ved, I er 80 unge, der har brugt meget tiden siden sommerferien på det her, jamen så er der jo både folk på scenen, det er sådan som ja, Mads og Simon, men Lærke, der er jo også alle dem, der får det til at ske, dem som kun kommer ud og får blomster sådan i slutningen af stykket. Ja. Du er en af dem, du er scenograf og kostymier. Hvorfor har du valgt den rolle? Jamen i år havde jeg valgt at være bag scenen, fordi at det kræver ret meget at stå på scenen. Det kræver meget af ens energi og person, og man giver meget af sig selv. Ikke sagt, at man ikke gør det bag scenen, men der kan du ligesom mere være mere organiseret og mere, hvad skal man sige, have en fod lidt inden over det hele. Og så gør jeg det sammen med nogle af mine rigtig gode veninder, så har vi bare styr på det om bagved. Men er det også noget med, at man faktisk bliver bedre til at stå på scenen, når man også har noget arbejde bagved, så man ligesom forstår helheden? Ja, altså, jeg føler, at vi hjælper hinanden med alting, sådan, når ting skal ind på scenen og sådan noget. Altså, det er jo på en eller anden måde bliver det en stor organisme, der ligesom hjælper hinanden med at få hele stykket til at rulle. Så jeg vil ikke sige, at det kun er de her, jeg ved ikke hvad vi er, 7-8 mennesker om bagved, der får alt andet til at rulle, end det, der sker på scenen. Vi er ligesom sammen om det. Så hvis der mangler en ting, så er der en eller anden skuespiller, der lige skynder sig at løbe efter det, eller et eller andet. Og stykket spiller I jo altså, der er premiere onsdag, og så spiller det onsdag, torsdag, fredag. Det er i aulaen på Svendborg Gymnasium. Det er hver aften kl. 19. Og hvad handler året så stykket så om? Det skal vi have en snak lidt om lige om lidt. Men jeg kan godt sige, at det er noget med en verden, som ikke er helt som den verden, vi kender lige nu. Så fortæller jeg ikke mere. Det må jeg selv klare lige om lidt. Først er det Jonas Brothers, der er klar med deres comeback single. Her er Only Human. Godmorgen. Her til morgen handler det om Svendborg Gymnasium, der har gang i den årlige musical. Og man kan ligesom sige, at overskriften er til kamp for den levende rock. Og jeg besøger her i studiet af Lærke Thuemann, Mads Bønnelykke og Simon Ellehave. De to sidstnævnte skuespillere i forestillingen. Og Lærke, du står jo blandt andet for scenografien og for kostymerne. Mads, kan du ikke lige tage os med ind i det her univers? Hvad er det, årets forestilling handler om? Jo, bestemt. Jamen, vi springer frem til år 23-19. Hvor musikindustrien er blevet overtaget af staten, som producerer musik, der ikke har nogen sjæl. Og rock er ligesom blevet en myte, og noget, som der bliver slået slag over. Og blandt det her perfekte folk, som ikke lever for noget andet end, hvad de kan downloade af tøj, så er der de her rebeller, som drømmer musik, rigtig musik. Og det er simpelthen de her rebeller, som vi skal ind og se på, hvordan de ligesom tager kampen op mod staten og mod det her regime. Ja, for i den der fremtidsverden, der er det kun elektronisk musik, ikke? Der er ikke nogen levende guitarer, der er ikke noget med klang i. Præcis. Der er ikke nogen levende musik på nogen måde, og det er det hele ligesom tager fokus på. Og så kan vi godt sige, at forskningen hedder I Want to Break Free, og det er der jo en grund til, at der er jo kraftig inspiration for Queen og deres fantastiske sange. Hvordan har det været for jer? Altså, der er jo ikke ret mange af jer, der var, da Queen var sådan på sit allerhøjeste. Hvordan har det været at opleve alle de her sange? Altså, det har været helt fantastisk, synes jeg.
Jeg er sådan en, der måske har kendt I Want to Break Free og We Will Rock You, og det er det. Altså, men der er rigtig mange sange, som jeg ikke kendte, som vi har med i forestillingen. Ja, der bliver også taget fat i, der er nogle af klassikerne, men der er også nogle sange, som måske ikke er blevet så kendte. Men jeg skal love dig for, at der er gang i den, og drengene først går på scenen. Så får man også bare hurtigt et forhold til dem, selvom man måske ikke kendte sangene i forvejen, fordi der er ligesom den her historie knyttet til, så... Men det er noget med, at du er blevet tvangsudsat for Queen af farmand, ikke? Jo, han har godt nok spillet meget Queen derhjemme, men altså, jeg synes bare, det er fedt. Og nu vil jeg gerne selv høre på det også. Ja. Ja. Og så er det sådan, at når man ser musikken i en sammenhæng, så nogle gange så får den jo også en anden mening. Så det, der måske var ens yndlings Queen-nummer før, bliver så måske erstattet af en anden, fordi der... Nu snakker vi lige, mens musikken kørte om. Der er ved til Killer Queen. Der er en fed scenografi og nogle fede kostymer, ikke? Ja, det kan jeg glæde jer til. Og hvordan du kan komme ind og se musicalen, der altså spiller onsdag, torsdag og fredag aften kl. 19 på Svendborg Gymnasium. Det kan du høre mere om lige om et øjeblik. Ja, her til morgen handler det blandt andet om mange af de gode gamle Queen-sange. Det er nemlig dem, der danner fundament for musicalen I Want to Break Free. Det handler om kampen for den levende rock. Og det er altså årets opsætning på Svendborg Gymnasium, den årlige musical. Jeg besøger i studiet af Simon og Mads, der er skuespillere, og så Lærke, der er scenograf og kostumier. Og som vi talte om før, så er det altså 80 elever, der har været i gang på Svendborg Gymnasium siden sommerferien. Og der er både dem bag scenen, og så er der jer, skuespillere på scenen. Og så er der også rigtig mange, der står for musikken, ikke? Jo, altså der er et stort band og et virkelig godt lydende kor, som ligesom bare får det hele til at spille, og det er skide fedt. Hvad gør det for stykket der med, at det er aflagen, som jo, altså man kan sige, normalt ved et teaterrum, så er der sådan lukket i siden om det her med, at man kan sådan se det fra det forskellige vinkler. Hvordan opleves det fra scenen, at det er sådan en åben scene? Altså rent logistisk kan der være mange flere mennesker til at se det. Og så er der også meget mere ligesom at spille på, når man står på scenen. Altså, der er en masse retninger at ramme publikum på. Ja. Så I bruger rummet rigtig meget? Ja. Der er nogen, der kommer til at tonse lidt rundt. Og nu skal vi ikke afsløre alt for meget, fordi det har man jo mulighed for selv at komme ind og se. Og hvordan gør man det? Jamen, man møder op. Forestillingen starter kl. 19, både onsdag, torsdag og fredag. Onsdag er der premiere. Det koster 20 kroner, og I er alle sammen meget velkommen til at komme. Man kan ikke bestille billetter eller noget, men der er altid plads til en til. Og hvis ikke der er plads, så finder man plads. Ja, det gør man. Altså, der er masser af plads ind i den aflag. Jeg vil gerne have lov at sige tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere. Så er der altså mulighed for både at nyde de gode gamle Queen-sange, få en spændende historie med på vejen, og så se jer optræde. Og så er der en masse ting, jeg ikke må sige, så jeg vil bare sige knæk og bræk. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.